Her er nu praktikanten Barbara. I aften er vi til Beauty Awards. Vi er til Beauty Awards, så vil jeg spørge, har du et godt beauty tip måske? Det vigtigste beauty tip overhovedet, det må være fugt, fugt, fugt. Det er sagt 1000 gange før. Masser af vand og masser af søvn. Workout, og så drikke en masse vand. Og en masse sprut. Tanning, det hjælper mig altid. Lige at blive sprøjtet lidt, altså tandet. Husk at bruge deodorant. Vi har sådan en kanon ud i DR. Det er en airbrush pistol, hvor de maler et helt nyt ansigt på en. Og man kan ligne det trætteste, tristeste menneske. Og så kommer man ud og ser fantastisk ud. Hvis man ligner en røv, der er træt af at skide, så er lidt læbestift sgu et eller andet sted ret lækkert. Og husk at spise flødekager og sige, jeg har fortjent denne her. Bum, party. Vi ses. Køb her nu i dag og få det hele for det halve. Kun 15,95.